har så lidt kuk på noget deroppe. Nu kommer han sgu. Kan den slet ikke? Jo. Vi gør snart ikke andet, jo. Du skal lade os spise. Nej, han vil hellere have på hånden. Det er sjovt, lige snart de kommer ind i stallen, så sparker de, jeg tror det er fluer eller sådan noget, der irriterer dem. Kan du se, nu kan han ikke få nok. Prøv at smide det ned, og se om han kan finde ud af det. Nej, det er sjovere på hånden, når der kom det. Og så klart, så tager han det, han næsten ikke kan tygge, jo. Jeg kan næsten ikke tygge det der. Han har kørt ind i munden. Nu spyrer han det bare ud igen. Ja. Det er ligesom, når jeg giver ham lidt korn, så... han æder det ikke, når det er sjovt. Han æder jo kun, når det er halvåret. Får de stadigvæk lidt korn? Har de fået i dag? Ja, de fik lidt i dag, men de begyndte at få ensilage. Altså, det er hensyn til... Skal jeg have en ensilage nu? Nej, men det er hensyn til vinter. Han skal lære at spise det, jo. Så jeg kan lige så godt vende ham til det med det samme, jo. Så han ikke står og mutter med. Han spiser det som det slik, jo. Det er jo det heldigt. Det er vildt med ben. Ja, men han skal lige stå og se nu, og han går bare et par afstand for at se. Det er lidt lyst her. Prøv at se, nu begynder han lige om lidt kø, så prøv at se. Ja. Det er det, jeg sagde. De har et problem, hvis jeg begge to. Jeg tror, han bare kløs overalt. Bare tage over helt en lille krig, når han står. Så prøv at se, hvordan han står med munden op i kæden. Men det er så lidt lyst, men jeg prøver at se, hvordan det bliver, når han kommer op.